Hej og velkommen til denne lille screencast. Dagens screencast handler om elektronegativitet. Og elektronegativitet det er et mål for, i hvor høj grad et grundstof kan stabilisere en elektron eller flere elektroner. Det er faktisk ikke helt rigtigt, fordi det er et mål for, i hvor høj grad, hvis to grundstoffer sidder sammen, vil elektronerne være omkring det ene grundstof i forhold til det andet grundstof. Elektronegativitet er et begreb, som vi bruger rigtig meget i kemi, fordi det kan fortælle os utrolig meget om reaktiviteten af et grundstof. Så derfor så er det vigtigt, at I allerede fra nu af forstår, at elektronegativiteten ændrer sig igennem det periodiske system, og også hvordan det ændrer sig igennem det periodiske system, fordi så bliver en masse kemi lige pludselig meget nemmere, for vi kan hænge det hele op på det her elektronegativitetsbegreb. Se, I kan jo godt huske, at alle grundstofferne vil gerne over at ligne dem, der ligger i hovedgruppe 8 eller gruppe 18 med den nye gruppeinddeling. Altså helium, neon, argon, krypton, xenon og radon. Og grunden til, at de gerne vil det var fordi, at alle de her grundstoffer her, de har fyldt den yderste skal. Okay. Vi kigger på det periodiske system, så når vi går hen igennem perioderne, altså på langs af det periodiske system, så hver gang man går et skridt, så får grundstoffet altså det næste grundstof har en ekstra proton og en ekstra elektron. Hydrogen, 1 proton, 1 elektron. Helium, 2 elektroner, 2 protoner. Lithium, 3 protoner, 3 elektroner. Beryllium, 4 protoner, 4 elektroner og så videre. Derfor så ender vi med her, at neon har 10 protoner og 10 elektroner. Men det svarer til, at den første skal er lukket. Det var de første 2 elektroner. Og så husker vi på, at i anden skal, der kan der være 8 elektroner. Det vil sige 2 plus 8, det bliver 10. Og det er så også neons atomnummer. Lad os nu prøve at kigge på fluor. Hvordan kan vi ændre fluors elektronkonfiguration? Altså hvor mange elektroner, der sidder rundt om fluor og i de forskellige skaller, for at den kommer til at ligne neon. Jamen, hvis vi nu lægger en elektron til fluor, så vil der være ikke 9, men 10 elektroner i fluors elektronsystem, og det vil sige, så vil den netop have 2 elektroner i den inderste skal og 8 elektroner i den næste skal. Den vil altså have et lukket system, og fluor vil få en neon elektronkonfiguration. Elektronkonfiguration, det handler altså bare om, hvor mange elektroner er der omkring grundstoffet, og hvordan sidder de. Så hvis vi lægger en elektron til fluor, så bliver fluor neonagtig. Får den samme elektronkonfiguration som neon. Så nu går over i den anden side her af det periodiske system, så kunne vi kigge på lithium. Den står i samme periode som fluor. Og man kunne måske få en ledelse til at tro, at for at lithium skulle komme til at ligne en af ædelgasserne, så skal vi tilsætte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elektroner. Men den går ikke, fordi der er ikke nogen grundstoffer, der kan stabilisere 7 ekstra elektroner. Det er simpelthen for langt. Det er for mange. Men hvis lithium nu afleverer en elektron, så vil den komme til at ligne helium, fordi lithium havde jo 3 elektroner, det vil sige 2 i den første skal og 1 elektron i den næste skal, og den vil så komme til, hvis den afgiver elektronen her, så vil den komme til at ligne helium. Lad os prøve at kigge på det. Sådan der. Her er tegnet lithium-atomet, og her er tegnet et fluoratom. Vi kan se, at hvis fluor modtager en elektron, så vil oktætreglen være opfyldt for fluor. Hvis lithium afgiver en elektron, så vil
oktætreglen eller ædelgasreglen være opfyldt for lithium, fordi så vil der kun være de 2 elektroner i den inderste skal. Lad os prøve at gøre det. Og igen, vi har snakket om, at det her det er helt klart cirkler, og ikke, jeg ved ikke rigtig, hvad det ligner, når jeg tegner det. Sådan der. Se, nu afgiver jeg en elektron fra lithiumatomet, og da elektroner er negative, så må denne her ion blive positiv. Det bliver en lithium-ion, og da fluor er neutralt her og har modtaget en elektron, nu sætter vi lige på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 elektroner i inderste skal, 8 elektroner i næste skal. Fluor har modtaget en elektron, så vi får en fluoridion. Og det, der bliver dannet, hvis man tager lithiummetaller og reagerer med fluor, det er saltet lithium. Vi vil altså forvente, at fluor er mere elektronegativt end lithium, og det er også det, vi finder. Hvis I for eksempel går ind og kigger på ptable.com, eller finder en tabel over elektronegativiteter, så vil I se, at de grundstoffer, der står i denne her side af det periodiske system, altså metallerne, de er generelt elektropositive, det vil sige, de er meget mindre elektronegative end de grundstoffer, der står her. Der er faktisk en ting mere. Nu skal jeg lige sige, at vi snakker kun om hovedgrupperne i første omgang. Hvis vi skal i gang med at snakke om undergrupperne, så må vi vente til I vælger kemi A, eller I kan komme og snakke med mig om det, så kan jeg prøve at forklare jer det. Men vi kommer ikke ind på de her undergrupper her. Det er sådan, at elektronegativiteten den stiger op igennem grupperne og hen igennem perioderne. Og hvis jeg tager det, så vil jeg sige, at hvis jeg skal finde det mest elektronegative atom i det periodiske system, så går jeg hen igennem grupperne, hen igennem perioden her, men jeg går ikke helt til gruppe 8, jeg går kun til gruppe 7, og så går jeg op i toppen af den gruppe, og så finder jeg så fluor. Og fluor er det mest elektronegative. Og hvorfor er det så ikke helium, der er det mest elektronegative? Jamen helium er ikke interesseret i hverken at modtage eller afgive elektroner, fordi det er jo allerede en ædelgas. Så helium har ikke nogen elektronegativitet. Den er meget lidt interesseret i en ekstra elektron, eller i at smide en elektron. Så elektronegativitetsbegrebet, det handler om alle de andre her, og ikke om ædelgasserne. Det hele tiden går efter, det er, at alle de her grundstoffer vil gerne have den samme elektronkonfiguration som ædelgasserne.